jeg var på ferie med min familie, og det tror jeg ikke, jeg har været i 2 år nu. Og det var rigtig rart bare at komme afsted og ikke skulle tænke på at have nogen kajak med eller noget som helst. Men at man kan løbe en tur en gang om dagen og hygge sig med sin familie og bade rundt og det hele. Det har simpelthen været så rart. Tager man det mentale perspektiv på, så bliver det altså endnu mere tydeligt, at vi som mennesker har brug for perioder, hvor vi kan få lov at lade ordentligt op og få lov til at finde motivationen tilbage. Og måske ligefrem komme til at savne det og dyrke vores sport. Og det, der skal man ikke være bange for som træner at give dem en uge, eller for den sags skyld 2 eller 3 ugers sommerferie for eksempel, hvor de får lov til at komme afsted, komme ud og opleve noget helt andet, og få lov til at dyrke nogle af de andre vigtige identiteter. Og så tror man, at de så kommer tilbage igen, så er de totalt motiveret for at få lov at give den gas og alle sådan nogle ting og sager. Jeg tror, vi er nogle gange bange for, at hvis vi slipper et kort øjeblik, slipper snoren i dem, så opdager de, hvor fedt det er ikke at træne, og så kommer de aldrig tilbage. Men vores erfaring er jo faktisk ikke sådan. Vores erfaring er, at det der med at få lov at slippe snoren en gang imellem, er en forudsætning for, at man gider at blive ved hen over mange år. Det kan godt være, at man kan få unge atleter til at blive så vant til at træne hver eneste dag og nogle gange flere gange om dagen, at de holder op med at stille sig selv spørgsmålstegn ved det. Men når man så bliver 16 år eller 17 år og begynder at stille spørgsmålstegn ved mange ting her i livet, så kommer det spørgsmål lige pludselig. Og så er det, at man tænker, hey, hvad fanden er det, jeg har gang i egentlig her? Hvem siger, jeg vil det her kun? Jeg vil også alt muligt andet. Og det har jeg slet ikke haft lov til før. Men nu har jeg haft lov til at gøre lidt af det, ikke? Og så er det måske nemmere. Men det har også været mærkeligt. Altså, jeg har ekstremt svært ved, at alting ikke er skemalagt. Jeg har ekstremt svært ved, at der lige pludselig er meget tid, så jeg har trænet mere end de 5 gange, vi minimum skulle træne. Jeg har i hvert fald måske trænet. Jeg har ikke trænet særlig meget mindre, end jeg plejer. Jeg har ikke morgentrænet. Jeg har trænet en gang om dagen, og det har jeg egentlig alle 3 uger. Fordi jeg synes, det er rigtig svært også ikke at opnå den der fysiske aktivitet i løbet af dagen. Jeg kan godt blive sådan helt understimuleret og sådan gå helt rundt i min egen lille verden. Det tager noget tid at blive mentalt frisk igen oven på en periode med hård belastning. Jeg synes faktisk, vi kan se det helt op på absolut eliteniveau, at nogle af de atleter, som har klaret sig bedst ved OL, er også nogen, der har formået at have en hensigtsmæssig balance i perioden op til, og har taget perioder fri, og simpelthen droppet træningen i en uge her og der, for at finde den der lyst og energi, og så vendt tilbage til den. Altså det her med, at man en gang imellem letter trykket på træningen, og lige piller en enkelt ugenlig træningsgang fra, det kan have rigtig stor betydning for ens motivation på den lange bane. Fordi at man, jamen der kan jo flere ting i det. Noget af det handler om genopladning. Altså når man stresser systemet rigtig meget. Og stress, det er ikke kun træningsbelastning. Det er også alt muligt andet. Så det er også sociale belastninger og mentale, og at man skal omstille sig til en ny skole og gøre alle nye venskabskredser. Alt det her, det trækker rigtig meget på batterierne. Så hvornår er det så, man fylder på batterierne igen? Og det er rigtig vigtigt at skabe rum til det. Det er ikke nok bare at skabe rum til det, man skal også have en dialog med atleterne om, hvad der faktisk fylder på de der batterier. Men man er nødt til at hjælpe dem med at finde ud af at få fyldt på batterierne igen. Der har været tid til meget mere familie. Jeg har prioriteret min familie rigtig højt og taget med ud til mormor og morfar og sittet længere tid ved aftensmadsbordet, ikke bare gået ind og lavet lektier. Og, ja. Og så har jeg prioriteret skolen rigtig højt i form af, at vi så har haft de her eksamener efterfølgende. Hvis ikke man gør det, så er konsekvensen på lidt længere sigt jo, at man bliver stresset måske, brænder ud, mister motivationen, at man stagnerer resultatmæssigt, øger det også, hvilket også dræber motivationen osv. Så det der med at kunne hjælpe atleterne med at lette trykket og lige, du ved, sørge for at dosere træningen og skære lidt ned for den også en gang imellem i perioder, det er det, der gør, at man har en atlet 5 år senere også. Jeg tror helt klart, at det ville gavne, hvis man gjorde det flere gange om året, den her lille pause. Altså jeg vil sige, i sommerferien var jeg presset. Jeg synes ikke, det var sjovt. Jeg trænede i hvert 10 uger, 2 gange om dagen, med 3 pas hver dag. Og jeg synes ikke, det var sjovt. Og det resulterede bare i, at jeg formtoppede midt i sommerferien. Og så gik det egentlig bare ned ad bakke. Og så når det vigtigste evne endelig kom, så var jeg egentlig sådan helt fuldstændig mættet af alt det her roning og kajak. Og jeg havde egentlig roet meget bedre på et andet tidspunkt. Så jeg tror, at jeg havde haft brug for en lille pause. Der er ikke nogen, der siger, at det skal være 3 uger. Det kunne være 2 dage. 3 dage, hvor man lige fik lov at tage en tur på stranden, eller gå ud og købe et par nye bukser, eller et eller andet. Man kan godt nogle gange have nogle miljøer, som stimulerer de unge til at tro og tænke, at det er super vigtigt, at man er der bare hele tiden og altid, og hele tiden er på og sådan noget. Og hvis tante Oda har fødselsdag, eller hvis man skal til lillesøsters konfirmation, så dur det ikke, fordi man skal bare træne den morgen. Og hvis man er 16 år gammel, så giver det måske bedre mening at tage med til den konfirmation
og så træne næste dag. Ikke? Fordi der er mange år, til man skal være rigtig dygtig. Og det, der sker, hvis man insisterer på, at man ikke må komme med til sin søsters konfirmation, eller at man ikke må komme med til en gymnasiefest overhovedet på noget tidspunkt i løbet af året, det er jo dybest set bare, at man producerer frafald. Altså, at man mister lysten til at være med. Jeg tror, det bedste ved sådan en træningsnedtrapning, det er det der med, at du får lysten tilbage. Altså, du kan godt være rigtig mættet af at blive ved med at gøre de samme ting. Når det sidste vigtige stævne har været, så får man næsten helt bræk fornemmelse af at kigge på sin kajak. Man kan sådan blive helt... det kan være så ubehageligt. Og det er rigtig rart at finde ud af, at det er faktisk ikke, fordi man er træt af det. Man savner det. Man skal bare lige have lidt tid. Altså, som træner må man ikke tro, at pigerne er så stærke, at de kan man sige, kan stå fuldstændig på mål for deres værdier, selvom de bliver mødt af et massivt pres andre steder fra. Hvis man hele tiden presser på, hvis man hele tiden snakker om, at de skal træne mere, og det er super vigtigt, at man er der, og man skal kunne finde ud af at holde til fravalg og alle de her ting og sager, så bliver det helt automatisk også pigernes motiv hen ad vejen. Men det gør det ikke sundt. Det gør det ikke bedre, at de indoptager nogle af de der motiver hen ad vejen. Ikke? De har brug for at vide, at det er i orden. De har brug for at vide, at de bliver støttet i og vil være mere end atleter. Det kan man ikke bare kun håndtere selv. Træneren har et kæmpestort ansvar for at få i tale sat det her med, at vi har god tid. Og at det er okay, at man både er atlet og pige og datter og veninde og alt muligt andet. Og man har lyst til det, og man har værdier, der går i retning af både at være god til det ene og være god til det andet. Det er enormt vigtigt, at man som træner får snakket om de her ting åbent med sin udøver. Ikke? Man kan ikke forvente, at udøverne kommer og siger, hey, jeg synes, det er det for meget nu. Jeg har brug for lige at lette trykket i en periode. Det kan man ikke, og det kan man af flere grunde ikke. Måske den vigtigste grund er jo, at man at der er en fortælling om, at hvis man ligesom er mentalt stærk, og hvis man er målrettet og ambitiøs, så kan man holde til rigtig meget. Ikke? Og vi er jo ikke ligesom de andre. Vi er jo supermænd, ikke? Og superwomen og så videre, og skal kunne holde til det hele. Og derfor så er det jo et tegn på svaghed, hvis man ligesom går til træneren og siger, hey, jeg har sgu brug for, at vi lige slår op i banen et øjeblik. Og det er der mange, der ikke kan. Selvom det var dejligt, hvis de kunne. Selvom de måske virkelig rigtig gerne vil. Så det er noget med, at man som træner og som klub er nødt til at have en eller anden forståelse for, hvad rører der sig. Både i gruppen og i den enkelte atlets liv. Og så en gang imellem kunne sige til dem, hey, ved du hvad, jeg ved jo, du lige har startet på gymnasiet. For eksempel, skal vi ikke aftale, at du lige piller to ugentlige træninger fra ind til oktober, så kan du lige komme, så kan vi lige snakke igen om det, eller et eller andet. Ikke? Og så kan det meget vel være, at en siger, nej, jeg kan godt, fordi de tror, de kan det hele. Ikke? Der må man så have mandsmod til at sige, det er jeg sikker på, at du godt kan. Men jeg er også sikker på, at det er rigtig vigtigt for dig, at du kommer godt i gang med dit gymnasium, for eksempel. Jeg synes, du skal prioritere på den måde. Jeg vil ikke se dig, hvis man tør det. Det er klart, at man som atlet, hvis man hele tiden føler, at man egentlig gerne vil nogle andre ting også, men man bliver set ned på, hvis man ikke gør det. Man bliver vurderet til at være mindre ambitiøs, mindre målrettet. Eller hvis man får fornemmelsen af, at træneren synes, vi er travlt, og der må endelig ikke ske stillstand osv. Så sker der meget hurtigt det, at man internaliserer det, og så bliver det ligesom om næsten ens eget motiv. Jeg kan jo ikke, jeg må jo ikke, jeg er jo nødt til hele tiden at vælge det derfra. Jeg skal jo være der hver dag, fordi og så videre. Og det kommer jo ikke fra mig selv, det kommer jo tit og ofte fra træningsmiljøet. Så det er enormt vigtigt, at man får skabt et miljø, hvor der er plads til sådan nogle ting der.